Jeg vil dog våge den påstand, at om du vil det eller ej, så sælger du en vare, en bolig og en drøm om at bo til leje. Altså med andre ord, hvis vi ikke er i stand til at forstå et salg, forstå adfærd, forstå kundens bevæggrunde og forstå psykologien bag en lejers beslutning, så får du det svært i feltet boligudlejning.